Du er ikke ude at køre? Jo, det har jeg også. Det var jeg været torsdag, synes du. Og oppe i sådan noget, det der højere vigepligt, oppe i nærmest gågaden og så videre. Ja. Og ikke gjort. Nej. Lort. Det var den tur, du havde fået forklaret, var den, hvor folk kom grædende hjem fra. Ja. Ja. Kom du grædende hjem fra den? Det var andre årsager. Ja. Og en gammel dame, der råbte af mig. Nej, det var ikke fandme bare på det. Okay, det var sgu da meget sjovt. Det var vel meget, meget lidt ud af bilen og bare smed af. Du havde lige bare smed på en. Jeg har slået nok mennesker den her måned. Og det var faktisk sidste måned, så jeg er faktisk reset. Var det sidste måned? Ja, det tror jeg. Det kan faktisk godt passe. Jeg har den. Ja, det var det. Wow, flot. Så du ikke slået nogen mennesker den her måned? Nej, en til gode. Pas på, hvad du siger. Godt damn. Nej, det var stille og roligt. Okay. Så til teori i går, der havde vores første teoriprøve. Det var fandme kedeligt. Nå, okay. Det var fandme dårligt. Nå, okay, nice. Så det kan være for godt, at jeg ikke skal til teori på nu.